Vi kan endnu mere her i Ringkøbing Skjern Kommune, og meget mere, hvis vi gør det sammen. Valget den 16. november er derfor et vigtigt valg. Det er kommunens fremtid de næste fire år, der stemmes om. Mit navn er Jens Jensen. Jeg er kandidat til Byrådet for Socialdemokratiet. Jeg er 40 år, gift med jorden og far til fire. Til daglig arbejder jeg ved Falk som brandmand samt Hytter Spækma som salgs- og kundeservice medarbejder. Jeg har siden december 2020 været med til at sikre gode testmuligheder for alle borgere og virksomheder her i kommunen i forbindelse med covid-19. Jeg håber, du vil give mig opbakning til at blive en del af det nye byråd ved at stemme personligt på mig til valget den 16. november. Jeg kommer til at fortælle meget mere om, hvad jeg og Socialdemokratiet vil i den kommende tid.